Omskæring af små drenge, det skal forbydes. Det mener i hvert fald Enhedslisten, Socialdemokraterne og Liberal Alliance. Og et bredt flertal i Folketinget vil nu også være med til at undersøge, om omskæring overhovedet skader små drenge. Muslimske og jødiske drenge er blevet omskåret i hundredvis af år, men den tradition vil flere partier nu have ændret. Vi har diskuteret omskæring af kvinder, men jeg mener også, at omskæring af drenge skal forbydes, siger Socialdemokraternes socialordfører Mette Frederiksen til Kristeligt Dagblad. Flere partier vil have en aldersgrænse på 15 år, så børnene selv kan vælge. Andre vil have undersøgt, om omskæring skader drengene. Blandt jøderne er det som regel over rabbiner Bent Lexner, der foretager omskæringerne. Han sagde sådan i 2003. Nogle børn skriger, nogle børn skriger ikke, nogle børn bløder, nogle børn bløder ikke. I Dansk Folkeparti er der intern uenighed. Socialordføreren vil ikke udsætte raske børn for religiøs omskæring. Kirkeordføreren mener det modsatte. Fænomenet har tusind år bag sig og skader i øvrigt ikke barnet. Derfor mener jeg, at det forbud er et drastisk skridt. Det vil være fuldstændig tyrannisk, siger Dansk Folkepartis kirkeordfører Jesper Langballe. Langballe siger også til Kristeligt Dagblad, at han overvejer, om indgrebet fremover skal foretages af læger.